Okay. Vi er i Åsbygård, og vi er over ved Familiesøen. Så er en dejlig sted at lege og teste og prøve ting af og hygge sig. Og jeg har rigget en UL-stang til med fløje. Jeg har et lille bitte tremorella-fløje. 2 gram. Jeg har 1 gram bly på som belastning. Det kunne også være 2-3 gram glas, men det kunne også være 3-4 splithavl, så du kommer op over 1 gram. En svivl. En 60 cm cirka, så kommer min krog. Jeg vidste det, Jesper. Og så er jeg klar. Det er fløjefiskeri eller tamarellefiskeri på min almindelige UL-stang. Og det kan alle gøre med en UL-stang. Og senere da jeg prøver at skifte over, så viser jeg, hvad fordelen er, når man fisker på en tremorella-stang. Så lad os prøve at se, om vi kan fange en. Min lillebror er her også en tos, så han prøver lige med et blink. Fik du noget, eller fik du ikke noget? Du fik ikke en ski, gjorde du. Det tæller ikke. Du kommer ikke til, du kommer ikke. Du kan lige så godt skifte over til det jeg har sat på din stang der med det samme, så fanger du igen. Min alternativ ville have været en lille maracas. Det er sådan en mini bombarde her. Den her er så på 8 gram. Det kunne være 5 gram, 4 gram, 6 gram, 8 gram med et forsigtigt kast. En 5 liter svivl. Igen 60 cm cirka, et lille splithavl. Og så kommer der en krog hernede. Og der sætter jeg bare en binmand på og lader den her drive eller trække den hen over overfladen. To rigtig, rigtig gode, giftige setup, som giver fisk i den tid her i Familiesøen hver gang. Så hvis I har en af de to her, så kan I tage børn med over og fange fisk hele dagen lang. Kunne have været powerbait, jeg sat på. Det kunne være regnorm. I det her tilfælde sætter jeg binmarten på, fordi jeg ved, det giver faktisk garanti det her. Så vi prøver at lege lidt og se. Jeg går ud fra, at jeg har fisk inden for ganske få minutter i hvert fald. Samme fisk. Den ene, det er fisk, der er det samme hele tiden. Det er fordi, han knæ med det her ene. Hæftig nemt, mand. Ja, så er det fisk nemt. Han hænger over det store søge. Hæftig nemt. Bilmappen. Så kører det jo. Ja, jeg har ikke hovedet med det, ja. Så det er blodet til at pumpe lidt, det er godt. Jeg ikke, om jeg skal til skolen nu på hende. Du har haft travlt med at komme i gang med at fiske, det har du. Jeg er ikke meget sådan, at vi halver den igen. Au, au, jeg vidste, det var en ny guld, den har. Ej, guld igen. Den samme. Du har kun en fisk, det du har. Hvad nu bare? Ja, vi fylder lige plads igen, Allan. Vi fylder plads igen. Vi kigger bare over det hjørne her. Jo, fordi de stod nede foran ham. Jeg kan lige klippe det her, hvor du holder stangen, Jesper, så er det der. Ja, lige præcis. Det kan du bare klippe ind, jo. Der er alligevel der redigerer hans video. Ja. Ja, undskyld. Ja, det kan selv lave på. Ja, det er i hvert fald på. Ja, det er ikke sådan. Ja, det er bare det. Hvad har vi på? Så er det ikke en gulder, jeg skal gulder. Ja, det første gulder er en gulder. Ja. Sådan. Det er ikke svært at fange gulder. Nej. Hvad er det, vi kommer over for at fiske, Esmer? Ja. Ikke? Ja, hvor har du gulder på? Der er en fisk, der er den her. Ja. Skal du have den der med at spise? Ja, det gør jeg ikke noget. Jeg har et billede af den, ikke? Ja, men jeres kære ven ved siden af mig der, han har også gjort det lettere for mig. Han har trukket mig ind af. Ja, ja, så kan du sagt. Jeg kan se igen, ja. Det er landet i hovedet. Det er herude, ja. Det var der sidste gang. Vi går lige at stå på trykken. Det er jo ikke anderledes end du. Prøv at se stangen, men...
krummer bare helt vildt. Ender du det? Ja, ja, selvfølgelig. Det er jo, vi skal hjælpe hinanden, eller hvad? Det er jo. Det er fedt, man. Ja, det er det. Nå, vinvand hvor? Ja. Jeg tror bare, jeg har skimt på, men det er åbent nok, kan jeg se. Det er det. Ja, det er godt. Så. Det var nogle gange, hvor effektiv bilmart det faktisk er, ikke? Jo. Altså, brugt rigtigt. Jeg har to nu. På to kast. Hvad med dig? Jeg har ikke talt. Jeg tror, jeg har fire bil og to af dem til gang. Jeg tror, jeg har seks nu. Og jeg har bedre det bare. Seks? Og det var en guld og mere. Ja. Det her fiskeri herovre i dag, det er jo slet ikke nødvendigt. Vi skal ikke så langt ud. Ej, og så det næste, det er tilslag. Det bliver noget nemmere. Ej, hold nu op. Jeg har aldrig lavet noget andet og kroge fisk for dig. Ja. Men det viser bare, at sådan en lille fin fløjsæt op, at det er fandme effektivt. Det kan gøre så meget, og det er fuldstændig ligegyldigt, hvad stang du har. Ja. Bare du kaster ud. Men det er altså, det er jo ikke helt. Det er ikke helt, fordi når du skal skærpe. Ja, helt herinde, du er. Mens de afkroger dernede, så har jeg har gjort en gammel tremorella-stang klar. En nuller. En nuller, den har 1-3 grams kastevægt. Og så har jeg en lille 2 grams fejstik på. 4 grams glas. Meters forfang. Så kommer en lille krog. Ja. Prøver vi? Not by the phone, but probably when I see you, I can recognize you. Probably when I see you, I can recognize you. Det er ikke særlig meget til i dag. Ja. Nej, det er dejligt, er det ikke det? Jo. Det er rigtig arven, og det er rigtig støtte. Så. Ej, hvad fanden var det? Åh, så er en arve. Det kan jeg godt lade sig gøre. Nej, det var en skalle. Ja, skalle, så var der også nogen her. Det var Osbilgård, familiesøen. 10 fisk på 15 minutter. Hver anden kast i hvert fald. Det kommer også. Det er min
bror han skulle lige til starten, så kom det også på. Inden for en uges tid, eller hvad, så er det også på. Ja, vi kan tage lidt ud til dem, der. Ja. Ja, se nu. Bye. Jeg tror bare fuldt knald ind under. Og det, det er svært. Hold ind, der ikke vil, der er næsten ikke snakke engelsk. Ja. Jeg troede, det var farfen. Nej, det var et hold ind. Hvorfor det? Er det Marts far, eller hvad? Mange... Nej. De kommer tre mand, som tre ældre herrer. De kommer hver år, før der var corona. Ja. Hvor skal jeg sætte dine fælde selv, Havgård? Det er da stadig fedt, der er ikke lige skoene på til at gå ned, jo. Hvad? I dag. Det gør jeg ved huset, at vi har fået ned i lejligheden igen, jo. Vi har frokost her i kontrol, eller hvad? Jeg lyder det jo, at vi er på de lidt gode fødselvorden der igen, eller hvad? Ja, det er faktisk fedt, at der er nogle af de der sportsbollerne. Det er tit i fødselvorden. Det er sjovt, at det er så vildt med dem. Jeg bare hive fisken, den går i løgnet. Ja, det gør jeg. Det er sjovt nok en gang imellem, ikke? Jo, det er vildt sku i dag. Ja, det var det, der var planen i dag. Det er sjovt, ja. Hvor er brugmand gået? Brugmand, jeg var brugmand henne. Hvor fanden er han gået henne? Så har vi prøvet at se, eller? Det var meget smart, hva'? Jeg har bare taget en race med i dag. Det er en blød stang, og det er små fisk i fisken på. Så har jeg en 2 grams fløj her. Der har jeg lige sådan en halv meters penge ned til en 1,5 grams bly. Og så har jeg bare en binmarten. Og jeg har ikke mere binmarten på end det her, og det fanger fisk. Det fanger sindssygt meget. Jeg tror, jeg er oppe på 12 nu. Jeg har en arbejde. Det var bare lige en mindre tøjer. Det var den eneste fejl, der lavede mig. Ja, jeg håber, det er samme. Jeg skal bare gælde og vente lige et øjeblik mere. Kom, så lader jeg også haft. Ja, der gik den der. Den nippel skal ikke komme op igen, når vi står der. Blablabla. Det er venstre en gang. Det er hurtigt her. Kan du bare have hænder i stedet for? Ej, jeg synes, det er godt. De har faktisk allerede slået jer, så de er så gode. Ja, det var det, jeg sagde også. De skal lære det her. Ja, det er fint. Det var her, så det er det lavt til. Ingen ved, at du kan blive mig på. Nej, det er bare en tom krog. Jeg har kun skændt for binmanden på, det er det. Det gjorde jeg også med stykkerne. Det er så stor plads.